Tak for en dejlig studietur, og til jer, der ikke var med. Vi har prøvet at samle nogle af de input, som kom fra os alle sammen til os selv, omkring den kommende naturfagsstrategi, som vi gerne vil udvikle i afdelingen, sådan så vi er forberedt, når den nationale STEM-strategi er. Det vi gør, eller prøver at gøre, er jo at gøre alle jeres arbejde så let som muligt, og måske skabe lidt inspiration og ny faglig viden, hjælpe jer med at få brandet nogle ting og nogle begivenheder, og det vil vi jo bare gerne blive ved med. Og et konkret eksempel er vores hjemmeside, som vi simpelthen får en top 200 sej hjemmeside, som er godt på vej allerede. Det er bare Christian ringe tilbage. Ja. Hvis jeg ligesom skal opsummere det, så går det på en masse oplevelser, hvor ungernes nysgerrighed og passion for naturfag på en eller anden måde er blevet foldet ud, fordi vi gør, som vi gør. Altså, at der er plads til, at ungerne kunne undre sig over et eller andet. Vi har givet dem nogle redskaber, og de har kunne arbejde med den undren konstruktivt og blevet lidt klogere på noget, de selv har ønsket at undersøge også. Det er sådan den ideelle verden i hvert fald. Og nogle gange er det orkestreret fra vores side, at det er en undren omkring et vandhul eller et eller andet, men det er det, der ligesom er drivkraften, og i virkeligheden meget i forlængelse af den der det femte ståsted derinde. Altså den grundlæggende undren om, hvem er jeg i verden, det synes jeg var sådan kendetegn lidt for der, hvor vi synes, vi virkelig var oppe at spille. Og så hvad kan vi drømme om, hvordan kan vi gøre det bedre? Vi kan nok arbejde endnu mere med nogle af de håndtag, vi er ved at trække i lige i øjeblikket, altså noget med den fællesfaglige prøve, det er noget med big data på en eller anden måde, i form af nogle databaser, man kan trække på både interne og eksterne, og få hele det system til sådan lidt mere smidigt og glide, sådan så alt fra lærere til hele klasser, men også til enkelte elever sådan set, kan komme ud og bruge os som fagpersoner til, igen, drevet af deres nysgerrighed og passion for faget, kan man sige, komme ud og undersøge nogle problemer ude i virkeligheden. Og hvad står så i vejen for alt det her? Primært tiden, kan man sige. Altså, vi er også en travl maskine, der har rigtig mange helt grundlæggende forpligtelser, både i form af besøgstal og naturvidenskabsfestivaler og udvalg og alt muligt andet arbejde. Og det er jo tit der, den desværre i en travl dagligdag mangler lidt, ikke? Og fordi, hvad skal man sige, idéerne og lysten er der sådan set. Så må jeg gerne fortælle. Ja, men omvendt kan man også sige, jeg synes også, at vi bliver hjulpet på vej efterhånden af, at lærerne faktisk er ved at være sporet ind på det her med den fællesfaglige prøve. Så de henvender sig kvalificeret i modsætning til tidligere. Vi begynder også på børn, der henvender sig og gerne vil ud og bruge os og vil ud og dissekere en fisk, fordi de skal forberede sig til eksamen. Og så synes jeg, vi er ved at være godt derhen. Så der sker noget, som ikke nødvendigvis kræver et kæmpestort arbejdsmæssigt indsats af os oven i hatten, fordi vi faktisk bliver brugt kvalificeret på den her måde. Så det synes jeg er en positiv ting i det. Vi arbejder med de her længerevarende undervisningsprogrammer, som tager udgangspunkt i problemstillinger, der er lokale og konkrete, som tager udgangspunkt i elevernes egen hverdag. Det gør elevernes demokratiske handlekompetence, og altså, at eleverne skaber idéer til, hvor de gerne vil have indflydelse. Om at måden, som vi arbejder på, kommer til at fylde mere, kan man sige, også i undervisningen, ikke? At den er problemorienteret og praktisk, altså at det kommer til at fylde mere ude. Jeg er ked af, at Ane ikke er her, fordi det er også noget, det hendes oplæg handler om. Hvad er det for nogle kompetencer, man skal have?
versus hvad er det for en fremtid, vi godt kunne tænke os at give dem, i stedet for at vi bare siger, at vi skal have flere ingeniører. Men hvad skal en ingeniør egentlig kunne? I dag, altså, hvordan er det, vi arbejder med naturfag, et godt eksempel på det, og det er jo noget med at fortælle om energi- og vandforsyning og hele vores infrastruktur i samfundet, sådan fortid, nutid, fremtid, hele den, at vi også gør noget, som man ikke kan gøre ude på skolen, og det er sådan et godt bidrag til naturfag på den måde. Og også hele sådan partnerskabstænkningen også, at vi har nogle sådan, muligheder, eller de barrierer, vi kunne have, har vi måske ikke så meget, fordi at vi har nogle partnerskaber, der åbner nogle rigtig gode muligheder for at lave naturfag på en spændende måde. Jeg synes meget, som vi også ser den første scene her med det her lille møde med den lille salamander herude, ikke? Møde med det her naturfaglige, men også det sådan, havde sådan et helt konkret element, det der med, at man sådan oplevede den her Nørrebro-dreng, der aldrig nogensinde har set det i naturen, der kommer ud og oplever det, ikke? For sådan et helt konkret eksempel. Så starter vi sådan noget med, at vi laver lige nu en del sådan noget med at bruge naturfaglig metode med hypotesedannelse og sådan noget i udskolingen, og der kunne vi nok godt have drømme om at blive lidt bedre til det, både sådan, så det kommer hele vejen igennem og ind over alle vores forløb, sådan vi bruger den her naturfaglige metode igennem det. Spørgsmålet med, hvad vi gør allerede i dag, det er, at vi arbejder for at skabe de fysiske rum som on location og lave autentiske læringsrum på skoler og daginstitutioner, sådan så det rent faktisk praktisk kan lade sig gøre at arbejde med det, man skal lære i virkeligheden og i hverdagen. Som vi har hørt, noget af det vi hørte igen og igen, for eksempel da vi var i Melbourne fra samtlige skoleledere og lærere, det var, at hvis ikke du kan gøre det til hverdag, så skal du ikke undervise i det. Altså kort sagt, don't tell it, do it. Hvad vi drømmer om, det er at skabe en endnu tættere kobling mellem det praktiske arbejde, eller de praktiske rum og muligheder, der er på skoleinstitutioner med den pædagogik og den læring, der skal foregå. Og de udfordringer, vi ser lige nu, det er, at vi har ikke nemt ved at hive ned på hylderne undervisningsforløb eller aktiviteter, som direkte understøtter de forandringer, skoler og institutioner har behov for at undergå for at leve op til både lovkrav og Københavns Kommunes visioner. Med den naturvidenskabelige strategi, at det er det, vi skal hænge sammen, og det bliver ligesom de overordnede temaer, som vi skal transformere os ind i, som jeg sagde. Og så er det her jo den første ligesom øvelse, hvor vi går konkret og seriøst dybere ned. Der vil være nogle forskellige seancer centralt, men vi vil jo også komme til at arbejde med det i det enkelte fagteam. Så det snakker vi mere om i NAFIT og i verdensmålssekretariatet og med det arbejde. Så det håber jeg, at der kommer en spændende og god proces, og jeg synes, I må jo godt give feedback. I skal jo give feedback på, hvad er det, I godt vil have? Altså, hvad er det? Er det her nyttigt? Er det noget, I kan bruge til noget, eller bliver det en kulisse på en studietur, hvor det er rarere at være sammen? Altså, det er ret vigtigt i virkeligheden, så vi ikke føler, at vi spilder hinandens tid, eller at det er noget, der har værdi. Så vil jeg sige til jer... Arbejde måske med at få noget sektorsområde repræsenteret i den her indsats. Det har jeg også fordi vi arbejder rigtig meget med naturfag. Vi arbejder rigtig meget med det, der hedder science i den pædagogiske verden i øjeblikket, som jo er naturvidenskab. Så det kunne bare være spændende at arbejde videre med den tanke også og integrere det.